Ja, jeg hedder Niklas. Jeg er 19 år gammel, og jeg er her på virksomhedsskolen, fordi jeg ikke kunne finde nogen læreplads som smed. Fordi jeg ikke havde forsøgt nok, og så kunne jeg ikke komme i skolepraktik, som det hedder. Og så snakkede jeg med min UU-vejleder, og så kom jeg til samtale på jobcenteret, som synes det var en god mulighed for mig at komme herover for ligesom at prøve noget. Og komme ud og se, hvordan det er en rigtig arbejdsplads. Så har jeg jo gået ved VVS Søberg i et års tid. Og der er muligvis mulighed for læreplads. Jeg hedder Michael Riber. Jeg er 22 år og går på virksomhedsskolen. Jeg bor i Hørning, pt. Hjemme ved min mor. Jeg går på virksomhedsskolen her i Skanderborg. Og går sammen med tømmerne. Jeg er blevet taget rigtig godt imod af alle tømmerne, og de kan rigtig godt lide mig. Jeg kan godt lide at være her, og selvom man møder ind tidligt, så er det jo en del af hverdagen, og en del af at være håndværker. Jeg er blevet meget bedre til de færdigheder, der det kræver at være håndværker. Bagefter så skal jeg på tømmerrundfløbet i Horsens. Jeg vælger så også at flytte til Horsens, fordi at det er et Horsens firma, som jeg går sammen med. Og derigennem så er det nemmere at få en læreplads hos dem, som også er rimelig sikker for mig at få. Jamen, jeg møder ind kl. 7 om morgenen, og så går vi bare i gang med det, vi nu er i gang med. Og det er stille og roligt, der er lidt stress på nogle gange. Og så er der lidt pauser hen i løbet af dagen, og så er fri der omkring kl. 3, og så er det bare hjem og slappe af. Jeg går også på Lillehold, som er et tilbud, vi har fået igennem vores U-vejleder. Og der har vi henholdsvis dansk matematik i en teamsektion hver. Ja, jeg vil sige, at jeg har udviklet mig en del her på. Jeg har fundet ud af i hvert fald, at jeg gerne vil være tømrer. Jeg har før været på en del grundforløb på diverse tekniske skoler og sådan noget. Ja, jeg vil helt klart anbefale, at hvis de får tilbuddet, at så komme gå på virksomhedsskolen. Det er en helt anden mulighed at se, hvordan erhvervslivet er, og man kommer ud og får en helt anden en kendskab til det, og man får en anden. Man føler sig mere, at man er en del af det firma, man går sammen med. Og så kan de jo også se en lidt bedre anden, i stedet for bare at have 2 ugers praktik eller andet sted. Så jeg vil helt klart anbefale det.